Hej alle sammen. Ja. I dag er det torsdag, og jeg er lige været til tandlæge. Jeg skal starte til tandlæge igen. Fordi jeg skal have en visdomstand ud. Så jeg skal til tandlæge igen. Det kan jeg jo ikke her lige lidt. Det skal jeg den... nu skal I se en gang. Nå, der er på telefonen. Men jeg skal snart tandlæge igen, fordi jeg skal redde en tand ud. Ja. Men jeg sletter min torsdag her. Hvad står der? Det skal også ligge sammen. Det gør jeg jo ikke bare lidt senere. Ja. Men det var det, der min torsdag her. Og så støvsede og sådan nogle ting, men det tænker jeg ikke at gøre lige nu. Så ja, men jeg er i hvert fald været til tandlæge i dag, og det er nogenlunde godt. Men jeg skal børste mine tænder lidt meget hårdere, sagde min tandlæge. Så det må jeg også prøve at gøre. Så ja, men jeg vil bare sige tak for den her video. Vi ses i min næste video. Eller blog. Hej.